Linac er en dansk familieejet virksomhed, der er global markedsleder inden for lineære elektriske aktuatorer, som blandt andet anvendes på kontorer, hospitaler og i landbruget. Fra hovedkvarteret på Als producerer Linac en del af den elektronik, der anvendes i virksomhedens løsninger. Tæt på udviklingsafdelingen og tæt på egen produktion. Her spiller automation en vigtig rolle. Vi investerer løbende i automation her på Als, som for os her på printfabrikken betyder hurtigere og mere fleksibel produktion og kunne betjene vores kunder internt og eksternt. Vi producerer rigtig mange kundespecifikke varianter i små ordrestørrelser helt ned til enkelte ark. Det sætter store krav til vores fleksibilitet, og så sætter det krav til hurtige omstillingstider. Så vi har været på markedet efter en total løsning, der kunne give os netop det. Løsningen blev en total løsning for Eltraco Automation i form af en komplet SMT-linje fra Mycronic med tilhørende towerløsning til opbevaring og levering af komponenter. Linjen består blandt andet af en My 300 pick-and-place-maskine samt 2 My 700 jetprintere. De 2 jetprintere supplerer hinanden og sikrer dermed den nødvendige kapacitet og fleksibilitet. Ja, det vi har installeret her ved Linac er en topmoderne produktionslinje, som lige præcis honorerer et meget, meget fleksibelt produktionsmiljø, hvor man fra det ene øjeblik kan køre en produktion på en prototype, et stykke print, til den næste produktion er måske en 100 styks print, og man kan lave den her omstilling mellem de her forskellige produktioner ekstremt effektivt og hurtigt. Og det er det, der er kendetegnet, hvis man skal kunne konkurrere, og hvis man vil og skal kunne producere i Danmark, så er det kendetegnet. Det er simpelthen et must. Vi har fået en moderne linje, som har øget vores konkurrenceevne i forhold til prototypefremstilling til den lokale udviklingsafdeling og små ordrestørrelser til interne og eksterne kunder.